Tænk, her skal vi bo i resten af vores liv. Bøvl med vandet. Hvad? Helt rådent indre. Det er huset, der er rådent. Har vi købt et rådent hus? Men det er ikke noget problem. Uha, det bliver dyrt. Ej, det er så romantisk. Ulrik Mosen, jeg er her angående værelset. Jeg er terapeut. Parterapeut. Og så har jeg tænkt, at det ville være smart, at vi to vi startede i parterapi. Nej. Pugs øjne er... De er... Mine øjne er øjenfarvet, Anders! Hvad får bilen? Sølvgrå med et streg for champagne. Ja, der er lidt at arbejde på. Der er så ufattelig få kvinder her i verden, der får en skedeorgasme, Anders. Og jeg er ikke en af dem. 10 ud af 9, der går i parterapi, de ender med at gå fra hinanden. Vi to, vi taler sgu da ikke sammen. Det går da meget godt, ikke? Hør ikke, hvad jeg siger. Jeg siger, hun prøver at gøre sig lækker over for vores parterapeut. Nej, det må I sørge mig undskyld. Afløbet i kælderen er blokeret. Er afløbet blokeret? Ja. Jeg ved ikke, hvad der er galt med det. Okay. Nu gør jeg lige mine klienter færdige, og så kører jeg hjem og tager hende. Hvor vil du tage hende? For god til ham. Listepik! Du må ikke glemme kærligheden. Det er jo den, der får det hele til at køre rundt. Anne Linnet? Eller? Jeg vil gøre alt for at pikke igen. Pukke igen.